Και αγαστάρω την. Παπά θα γουστάρω. Λέω. Λέω. Beso kuro. Banan Sprite Challenge. Velkommen til. Vi skal lave Banan Sprite Challenge. Jannik eller Daniel, du forklarer lige reglerne. Ja, man skal spise 10 bananer, og så bagefter skal man så bunde sig med 1,5 liter Sprite. Og det er... Go to. Bananer, de er fucking bløde. Aldrig køb Rema bananer. Okay. Her er reglerne. Det er sådan, at du æder alle bananerne hurtigt, hurtigt som muligt. Når du er færdig med at æde dem, så drikker du, så spiller du den der Sprite så hurtigt som muligt. Så. Jeg fucking... Åh... Can you eat pussy like that? Fuck, du kunne tage det fra, hvis du skulle suge pæk. Hvorfor har jeg taget mit bror? Det der var en indløs. Jeg skulle pisse lykkelig. Hvorfor er det Nej! Hvad har en smag for dig? Nej! To smag. Nej! Nej! Jeg skal selv bruge min bord. Så er du rende hurtigt. Nej, jeg skal bruge det. Det tager 10 minutter. 10 minutter. Vi gør det rent, når du kommer ind med det. Vi renser det med glue. Ja. Det er højt smag. Jeg følger over det. Det var fucking bord, mand. Nej, ikke sådan. Nej, du skal have. Ja, jeg har spist én. Jeg har gerne med min træk. Jeg kunne tage lidt bræk ud over det hele. Men jeg kan ikke... Åh, bare kunne ikke klare, hvis du kan stå op. Ja. Hvorfor så bræk mig? Derovre. Nå, du må ikke drikke. Jeg har virkelig meget lyst til at drikke. Jeg har også lyst til at bare fucking bunde den der Sprite der. Vi skal gerne blive klare med bananer. Bare fedt. Nå, så fucking Så hårdt er det ikke, da det kommer rundt. Wow! Vi skal også få bananer. Nej, okay. Fuck. Vi laver lige en lang video. Oh, fuck you, please. Okay. Jeg har lige købt bananer. Ja, det er bra. Nej, han har taget det sammen. Ja, ikke vejs. Hvad med? Det er første video, der er løg. Men må man egentlig bande på YouTube? Okay. Pick up hammer. Jeg kan lide bananer. Det er det. Hvis du bare ikke på mig, der kan stoppe på mig, kan stoppe på dig. Nej. Så er det også bare det. Bare jeg pikker ud tilbage, så kommer der sådan en lille spærk. Der er sådan en krat. Fuck det grund i maven. Jeg troede, det var fake i starten. Nå, ja, det tror jeg også. Nej, det er rigtigt. Og fuck det grund i maven. Okay. Og den må ikke vises til børn under 9 år. Nej, tror jeg også. Nå, drik stille og roligt. Jeg gider ikke grine og kaste dig. Først når jeg er færdig. Hvor er jeg ude så? Jeg er fucking ude. Ja, bare vend det. I skal ikke brække jer, mand. Nej, vi brækker os ikke. Hvad skal I fucking YouTube for YouTube, dog? Fuck, vi skal faktisk lidt meget, mand. Nej. Men de bor der samme bor. Ja, sådan. Skal vi tage det af? Ja, det er forhold til lige. Ja. Okay. Skål! Man kan jo ikke se det for helvede. Fuck, du har meget ondt i maven. Hvem er mig? Fuck, jeg har ondt i maven. Jeg ser bare noget andet. Jeg har det ikke engang sjovt. Det er ikke engang en sjov challenge, det har. Det er ikke sjovt med, hvad det bliver ved at blive. Fuck. Nej, I skal ikke knække jer nu. Men... Bare drik ud.
Jeg har bare lyst til sådan at bare sådan putte to fingre ned i halsen lige nu. Ja, det ser røg. Det er ikke særlig røg, ja. Vi skal fucking bare... Nej, jeg skal bare ligge mig ned nu. Jeg skal bare fucking... Jeg er ikke det tror jeg. Jeg vil ikke sænke dig. Det er det, der spræk. Ja, okay, jeg er fucking lige lavet. Ja, kan vi sådan tage ud og røge? Ja, vi skal røge. Vi tager jer med på det. Ja. Vi skal kraftedme ikke have Sprite lige nu. Fuck mig. Fuck, jeg er skidt. Let's go. Hvordan har vi det, drenge? Har fucking ondt i maven. Vi troede, det var nogle pis. Ja, jeg troede altså, det var sådan en joke. Vi skal fucking skide, Dan skal ikke sove. Fordi vi skal drikke Sprite, og så skal vi... Vi er ikke helt... Oh, fucking mig. Åh, oh, fuck, jeg skal skide. Giv mig. Åh, det er fucking dårligt, der. Jeg skulle brække dig. Velkommen tilbage. Nu er vi kommet indenfor. Det regnede sgu lidt meget udenfor. Nu skal vi drikke det sidste af det her. Og vi har været... Det endte sgu med, at vi både brækkede os. Og... havde de rent problemer. Ikke drikke bananer. Jeg har fucking i maven, og det føles bare underligt i hovedet. Og det var virkelig drøjt at komme igennem. Så lad os komme i gang med det sidste. Fucking skål. Skål. Skål, Sjøvæs. Jeg har aldrig mere i mit liv, skal jeg gøre det her med. Så... Og så bliver det værst. Men... Og så er det jer, der bestemmer, hvad vi skal lave næste gang.